Ja, dag. Mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille video, som handler om et spændende spørgsmål, nemlig, havde Blekingegadebanden ret? Havde Blekingegadebanden ret? Kender du Blekingegadebanden? Peter Øvig Knudsen, den kendte danske forfatter, han har skrevet et tobindsværk, der beskriver Blekingegadebanden. Det var en røverbande, som lavede politisk kriminalitet. Det gjorde de i mange år, 10 år i træk, uden at politiet kunne få fat på dem. Men i 1988 så lavede de et stort bankrøveri i Købmagergade. Undskyld, ikke et bankrøveri, et røveri af postkontoret derinde i Købmagergade. Det centrale postkontor derinde. De røvede en masse penge, og de kom desværre til at skyde en politibetjent, da de flygtede. Og den politibetjent, han døde. Så derfor blev der jo virkelig en stor sag ud af det. Ikke kun fordi de havde været, så vidt jeg ved, 4 forskellige mennesker til at lave det her røveri. De havde været bevæbnet. De havde hugget en masse penge, jeg husker ikke den præcise sum, det handlede om. Men så havde de altså slået en politibetjent ihjel. Formentlig ikke med vilje, men som et resultat af deres ønske om at flygte fra gerningsstedet uden at blive anholdt. Ja, de blev de så alligevel et lille års tid senere, i det politiet begyndte at sætte alle ressourcer ind på at finde ud af, hvad var det for en bande, der lavede de her, den her kriminalitet, de her røverier. Og så fandt man ud af, at det var altså et antal yngre mennesker, som på overfladen levede et ganske normalt tilværelse med familie og fast arbejde, men som i deres fritid beskæftigede sig med kriminel virksomhed. Og den her kriminelle virksomhed, det var ikke ligesom normale kriminelle, som man hører om og ser film om og møder i de danske fængsler, hvis man kommer der. Nej, det var politisk kriminalitet. Blekingegadebanden havde efter deres egen mening til opgave at støtte den palæstinensiske befrielseskamp imod den israelske besættelse i Palæstina og andre former for befrielseskamp, som foregik i den såkaldt tredje verden i Afrika, i Sydamerika eller i Mellemøsten. Altså i alle de lande, der var tidligere kolonier af de rige kapitalistiske lande, kolonier, hvor man havde frigjort sig eller var ved at frigøre sig, og hvor er grupper, ofte marxistisk inspirerede grupper, de kæmpede mod siddende juntaer, siddende prokapitalistiske regimer for at frigøre det pågældende område, om det så var Angola, hvor det var Frelimo, der kæmpede, eller Sydamerika, hvor en række grupper med udgangspunkt i junglerne i Guatemala og Peru og andre steder, kæmpede mod den siddende regering, eller jeg skal ellers sige, de siddende juntaer, for der var ikke særlig mange steder dengang, der var demokrati i den tredje verden. Ja, har Blekingegadebanden ret? Se, lad os med det samme fordele spørgsmålet op, sådan så det bliver lidt mere håndterligt. Er det rigtigt at lave kriminalitet? Er det rigtigt at slå mennesker ihjel herunder politibetjente ihjel, hvis de forsøger at stoppe ens kriminalitet eller forsøger at afsløre den? Svaret på de her to spørgsmål er klart, nej, det er det ikke. Det er ikke rigtigt at begå kriminalitet. Kriminalitet er specielt i Danmark ikke noget, der er nødvendigt for at overleve eller for at leve en tålelig tilværelse. Man kan godt være et almindeligt, også et politisk, et oppositionelt indstillet væsen uden at begå kriminalitet. Så det er ikke rigtigt, selvom der sikkert er nogen, der gør det alligevel.
Det hævdes jo i virkeligheden, at alle mennesker er kriminelle. Det er bare ikke alle, der bliver opdaget, og der er forskellen på, hvilken grad kriminalitet de udøver. Men nu er det ikke kriminologi, vi skal diskutere her, men derimod Blekingegadebanden. Og de var i hvert fald kriminelle, i det de lavede en hel del røverier. Jeg ved ikke, hvor mange. Jeg vil gætte på, det var 5-8 stykker alt i alt. De er langt fra blevet opklaret alle sammen. Men politiet ved, at der er foregået nogle røverier hist og pist. Men Blekingegadebanden har ikke påtaget sig skylden, og man har ikke fundet andre skyldige. Så man ved nok ikke i virkeligheden, hvor mange røverier de lavede. Men det i Købmagergade, det lavede de i hvert fald, og det var også det, de blev dømt for. Så når vi går tilbage til spørgsmålet, om det er rigtigt at begå kriminalitet, så er svaret nej, det er det ikke. Det er ikke rigtigt at røve, at stjæle og at slå ihjel og bedrage. Det er umoralsk og forkert, ikke mindst i en stat som Danmark, hvor vi er så sikret socialt og økonomisk, at røveri og kriminalitet ikke er nødvendigt, for man kan overleve. Havde vi befundet os et sted i verden, hvor det var umuligt af legal vej at skaffe til ens egen overlevelse, til at ens gamle mor kunne komme på hospitalet, eller til at ens søster kunne blive helbredt for en eller anden ubehagelig sygdom. Ja, så kan man diskutere, om kriminalitet havde været moralsk tilladelig. Det havde det måske, men i Danmark er det ikke. Så kommer det næste spørgsmål. Det er umoralsk at begå kriminalitet i Danmark, men er det sådan, at målet helliger midlerne? Du kender sikkert det moralske aksiom, som blev diskuteret meget omkring reformationen for 500 år siden, i det at protestanterne de hævdede, at katolikkerne de sagde, at målet helliger midlerne. Det blev katolikkerne, i hvert fald de katolske jesuiter, ganske fornærmet over, så i de næste mange år i katolsk og jesuitisk sammenhæng, der indgik princippet om, at målet helliger ikke midlerne. Det indgik som en central del af den moralske retningslinje, som præster og teologer blev opdraget efter. Stadig i dag kan man høre det, hvis man går til undervisning i jesuitisk sammenhæng. Målet helliger ikke midlerne, og selvom man har et godt mål, så har man ikke lov til at bruge et dårligt middel til at opnå det her gode mål. Og det vil jo så sige, at selvom man nu tror på, hvis man gør det, det kommer vi tilbage til, det er jo ikke sikkert, at man tror på selve filosofien, som Blekingegadebanden havde. For den var, at man skulle styrke befrielsesbevægelserne i den tredje verden, styre de kommende magthavere i den tredje verden, fordi man regnede med, at arbejderklassen i de velhavende stater, undskyld, det var min telefon, der ringede. Jeg er tilbage igen. Man mente, at arbejderklassen i de velhavende stater, den er så korrupt, at den ikke kan indgå i klassekamp, ligesom Karl Marx havde forudsagt, at den ville gøre. Han mente jo, at arbejderne ville gøre oprør mod kapitalisterne, lave klassekamp, derefter revolution, og så ville de overtage magten og indføre et socialistisk samfund. Det var jo den socialistiske model, som blev præsenteret af Karl Marx i midten af 1800-tallet. Og senere blev den videreudviklet af Lenin, som øvrigt skrev et berømt værk, der hed Staten og Revolutionen, eller et andet værk, der hed Imperialismen som kapitalismens højeste stadium. Og imperialismen, det var den samfundsform, hvor man har et kapitalistisk land, ligesom Danmark, Frankrig, England, som skaffer sig kolonier rundt omkring og tjener penge på at udbytte arbejderne i de kolonier, tjener penge på at hugge deres råvarer og sælge dem i de velhavende lande,
og tjener penge på at snylde på den undertrykte og fattige del af verden. Man kalder den teori, som mener, at Karl Marx ikke dur mere, men at kampen ikke mere mellem kører mellem kapitalister og arbejdere. Man kører mellem arbejderne i de rige lande på den ene side og arbejderne i de fattige kolonialiserede lande på den anden. Det kalder man for snylderstatsteorien. I det er de mennesker, der har fremført den teori, og det er blandt andet herhjemme Gottfried Appel, der var en tidligere journalist på Land og Folk. Han er selvfølgelig død nu. En amerikansk økonom, der hed Sami Amit. Og så ikke at forglemme Blekingegadebanden selv, der havde nogle ganske gode teoretikere. For eksempel ham, der hedder Torben Laust. Torben Lauesen, som du ser her. Her ser du hans sidste bog, for efter han kom ud af fængslet, hvor han uddannede sig til Kant, Skjen, Pol. Så begyndte han at skrive bøger, og det her, det er hans sidste bog. Jeg har stort set læst den. Den hedder Riding the Wave. Alle hans bøger er på engelsk. Jeg ved ikke hvorfor, men det er sikkert, fordi han mener, at han har et internationalt publikum. Og det er udbygningen af snylderstatsteorien, af den teori, som Blekingegadebanden arbejdede efter. For nu ikke I skal blive chokeret, så kan jeg sige, at Torben Lausen, han jo er løsladt fra fængslet for mange år siden og lever en fredelig tilværelse et eller andet sted i Danmark eller et andet land. Og jeg har set ham på YouTube nogle gange, og han har været ansat i en dansk institution, jeg tror endda under Folkekirkens Nødhjælp, i adskillige år, indtil han gik på pension. Så han er altså ikke kriminel mere, og jeg tror, han har indrømmet, at han gjorde en stor fejl sammen med de øvrige medlemmer af Blekingegadebanden. Han gjorde den store fejl at forsøge at virkeliggøre Gottfried Appels perspektiv i Danmark. Man kan jo sige sig selv, at man kan ikke gennem en lang årrække bedrive kriminalitet i Danmark, uden at man bliver opdaget, afsløret til sidst. Præcis sådan som Blekingegadebanden blev. De havde et kæmpe våbenlager ude på Amager i Blekingegade, hvor de havde lejet en lejlighed, hvor de opbevarede alle de ting, de skulle bruge, og også alle de penge, de havde hugget, som selvfølgelig skulle formidles ned til de her befrielsesbevægelser, hvoraf PFLP i Mellemøsten var en af de mest vigtige. Medlemmerne af Blekingegadebanden var skam også på træningsophold nede i Mellemøsten, og de tog i det hele taget deres egen teori temmelig alvorligt. Til gengæld var de jo overhovedet ikke enige med de danske socialister i VS, i DKP, i SF og i andre partier, som gik ind for, at de danske arbejdere skulle føre klassekamp, lønkamp imod de danske arbejdsgivere og kapitalister. Det mente man ikke i Blekingegadebanden, for de mente, at arbejderklassen er bestukket, og den er loyal med kapitalisterne i det land, de lever i. Og her taler vi om arbejderklassen i de rige lande, for eksempel de rige lande i Europa, i USA, i Danmark, i Skandinavien. Så snylderstatsteorien går altså ud på, at der er konflikt i verden, præcis som Karl Marx og Lenin mente. Men Karl Marx, han talte om konflikt mellem top og bund, kapitalister og arbejdere. På det grundlag så talte Lenin, Vladimir Ulyanov Lenin, om konflikt mellem øst og vest. Fordi i Vesten, USA, der er det jo kapitalisterne, der styrer. Og i Østen, dengang Lenin levede, det var i begyndelsen af forrige århundrede, jamen der mente man jo, det var arbejderne, der styrede Sovjetunionen. Og senere kom andre såkaldte socialistiske samfund til. Så i øst, der var arbejderne altså magthavere,
og i vest var kapitalisterne magthavere. Så kampen mellem top og bund, som Marx havde skrevet om, det blev en kamp mellem øst og vest i Lenins optik. Og her kommer så dem, der kritiserede Lenin, og det var først og fremmest Mao Zedong, der lavede en helt anden teori end den, som Karl Marx og Lenin egentlig stod for. Ja, han overtog deres statsteori og i princippet også marxismen, men det var i en kinesiske udgave, der gik ud på, at Kina var repræsentant for den tredje verdens folk. Kina var repræsentant for syd. Som sagt, Marx gik ind for kampen mellem top og bund. Lenin gik ind for kampen mellem øst og vest. Men Mao, han gik ind for kampen mellem nord og syd. Nord og syd, mellem de rige lande i nord og de fattige lande i syd. Og hans teori var selvfølgelig, at alt det, som de rige lande, for eksempel Danmark, giver i ulandshjælp, det er ikke andet end et plaster på det sår, som man påfører den tredje verden, når man hugger deres ressourcer, når man køber deres arbejdskraft til underpris. Ja, i kolonialismens tidsalder, der bortførte vi jo slaver, og de danske kolonier på Guldkysten i Afrika, de blev ført til Vestindien, og nogle af slaverne videre til Skandinavien, men de fleste fik lov til at leve en slave tilværelse i sukkerrørsplantagerne, altså på de danske kolonier på de vestindiske øer. Ja, på den måde fik Danmark jo en masse rigdom, som du kan se resultatet af, hvis du går ind i Frederiksstaden omkring Amalienborg i København, hvor der er et helt kvarter, hvor de rige mennesker, godsejere og slavehandlere, levede, byggede deres paladser og levede en behagelig tilværelse, nogle gange med slaver som hushjælp til at passe deres børn og til at gøre rent og underholde fruerne, mens at mændene var ude på lange rejser ude i den eksotiske verden, hvor man bortførte slaver fra Afrika og udbyttede dem og ofte dræbte dem i Vestindien. Ja, noget er der om den teori, at den virkelige konflikt den er mellem nord og syd. Socialismen er jo kun blevet indført i fattige lande. Karl Marx havde jo ikke ret i, at de rigeste lande, for eksempel USA, de ville få en voldsom klassekamp, hvor arbejderne ville lave revolution. Det er jo som bekendt ikke sket i USA, og intet tyder på, at det kommer til at ske. Til gengæld kan man se en masse oprør revolutioner, hvor nogen har været mere klart socialistiske end andre, men de er ofte, ja måske altid, foregået i syd, i de fattige lande, der har været kolonier af de rige lande. Så Snylterstatsteorien går på, at vi ikke skal bruge kræfter på at bevidstgøre eller mobilisere arbejderne i den rige verden, men derimod skal støtte den fattige verden til at udvikle sig. Og det er præcis det, der er formålet med det helt aktuelle Belt and Road-projekt, som kineserne har sat i søen for 5-6-7 år siden. Det er den sidste og moderne udgave af deres forsøg på at få syd mobiliseret til at udvikle deres egne enorme ressourcer. For syd har enorme ressourcer rent befolkningsmæssigt, rent intelligensmæssigt, rent ressourcemæssigt, rent arealmæssigt. De har alt, hvad der skal til for at skabe rigdom. Men når rigdommen alligevel hovedsageligt er blevet skabt i USA og i Europa, så er det jo til dels på grund af historiens tilfældigheder, at de lande har udviklet sig før de såkaldte tredje verdens lande. Og så er det ikke mindst fordi, at den militærteknologi, man har haft og også har i dag, i Europa og Amerika, den er overlegen frem for de militære kræfter, man har i de udbyttede tredje verdens lande. Så derfor kan Vesten altid besætte, bombe,
ødelægge og fortsætte udbygningen af den tredje verden. Så derfor er der absolut noget rigtigt i Gottfried Abels teori, og der er absolut også noget rigtigt i den teori, som Blekingegadebanden brugte. Deres konklusioner var forkerte, fordi det er forkert at lave de her røverier. Men det gik jo også dårligt. De fremmede jo ikke engang deres egen sag med hjælp af de aktiviteter, de lavede. Men den teori, de havde, som også Torben Lausen skriver herom i sin bog, som Samir Amin, som altså efterfølgende dem, der har revisionisterne til Lenins imperialisme-teori, som disse revisionister, hovedsageligt af maoistisk art, de har fundet ud af, så er modsætningen, den reelle modsætning mellem nord og syd. Og det er også en forskel, der er i dag mellem Rusland og Kina. De er ikke blevet helt enige på det her punkt, selvom Rusland de har afskaffet socialismen i deres eget land. Men de tror tilsyneladende stadigvæk noget på klassekamp-teorien. Også selvom kineserne helst vil forsøge at være gode venner med de kapitalistiske lande, for eksempel USA, men også alle andre kapitalistiske lande, fordi de ikke mener, at de skal forsøge at skabe klassekamp i de her lande. Det er ikke noget, der er noget politisk perspektiv i. Der er ikke nogen arbejdere i de rige kapitalistiske lande, der har planer om at lave en magtovertagelse eller en forandring af det politisk-økonomiske grundlag, som de her samfund bygger på. Så derfor vil kineserne hellere handle fredeligt og roligt med de her rige stater, for eksempel USA, og på den måde selv akkumulere rigdom, selv blive rige, og så kunne samarbejde for at støtte staterne i Mellemøsten, staterne i Asien, og ikke mindst staterne i Afrika og Sydamerika, så de kan udvikle sig, ikke længere være afhængig af den vestlige verden og den udbytning, som de har været udsat for i de sidste 300 år, men skabe deres egen virkelighed, udvikle deres egne ressourcer, blive stolte over deres egne kræfter og på den måde skabe et menneskeværdigt liv for alle verdens undertrykte, for det er jo netop dem, som socialismen og alle gode mennesker i mange, mange år har forsøgt at hjælpe, har forsøgt at kæmpe for. Så jeg skal bare til sidst sige, at Blekingegadebanden, det var nogle intelligente unge mennesker, som desværre drog en forkert konklusion ud af deres aktiviteter. I dag har vi jo en forretning, der ligger inde i Griffenfeldsgade, tror den hedder Solidaritetsbutikken eller noget i den stil. Den er udtryk for en forening, der hedder International Forum, og det er egentlig dem, som jeg har forstået, der virkelig viderefører Blekingegadebandens og Gottfried Abels filosofi. Og det må jeg sympatisere med, for jeg tror, den filosofi er rigtig. Dansk ulandshjælp har udelukkende til formål at undertrykke og fortsætte udbytningen af den tredje verden af de lande, som man giver den her ulandshjælp til. Det er ikke noget, jeg lige har fundet ud af nu. Det vidste vi allerede, da jeg studerede kultursociologi i midten af 70'erne. Men det betyder ikke, at vi bare skal trække os tilbage og lade være med at have noget med tredje verdenslandene at gøre. Tværtimod skal vi følge Kina, der forsøger at bygge infrastruktur, der forsøger at bygge universiteter, radiostationer, kraftværker, energiproduktion, ja, atomkraftværker, hvis det er muligt og nødvendigt, i de lande, der har behov for ressourcer, behov for hjælp. Og Kina har råd til at gøre det, og de har kræfterne til at gøre det, både økonomisk, teknologisk og befolkningsmæssigt. Så jeg tror på, at kinesernes projekt kommer til at lykkes under forudsætning, at der ikke bliver en tredje verdenskrig med atomvåben. Hvis den nuværende udvikling kommer til at fortsætte fremad, så tror jeg, at den tredje verden
og Godfred Abel, de vil få ret. Dermod vil alle de socialister, som jeg engang selv også tilhørte, der troede, at revolution det var noget, der var rigtig godt, og det skulle komme her i de kapitalistiske lande, og vi skulle bidrage til klassekampen og være modstander af udbytningen. Ja, alle os, der troede sådan, det viste sig, at vi havde æderet. Ja, kig på Kina og lær af kineserne. Det er den konklusion, jeg selv har draget af et langt livs søgen efter en politisk sandhed, der kan forklare, hvorfor der er så meget krig i verden, så meget undertrykkelse og så mange mennesker, som ikke kan få lov til at leve en menneskeværdig tilværelse. Tak fordi du lyttede.